1. maj er en tradition, som jeg mener, vi skal holde fast i. Arbejdernes internationale kampdag startede for over 100 år siden, og det første, man fik gennemført, det var en arbejdsdag på 8 timer. Det er faktisk over 100 år siden, at det blev gennemført. Derefter fulgte ferie med løn og eksempelvis også en 5-dages arbejdsuge. Ligestilling har alle dage også været med på programmet. Det er vigtigt, at vi holder fast i de sejre, der er opnået, og selvom vi i dag ikke har en direkte kamp omkring de opgaver, vi gerne vil have løst, så har vi en tradition, vi skal holde godt fast i. I dag arbejder vi mere i forhold til overenskomsterne, og det viser jo også, at vi stadigvæk har noget at kæmpe for.